seere og YouTube-fans. Så er der så nok kommet en ny kanal op, som I kan jo se i introen. Der var en dejlig lille intro, der hedder Explorers. Det er ikke sådan en helt vild intro, fordi der bliver lavet en intro til serveren. Og jeg er i gang. Jeg er i gang med at lave en masse ting. Jeg er i gang med at lave lige nu. På det her tidspunkt, der er klokken 8 minutter i 12, og vi har den 15. og det er onsdag. Og jeg skal lige have lavet baggrunden færdig til YouTube'en. Jeg laver den her kanal på grund af, den skal ligesom cover alle de ting, som vi bruger til serveren. Altså alt om serveren, det bruger vi der. Og selvfølgelig så skal vi have uploadet en masse ting, og jeg tager lige brillerne af, for det irriterer jeg sikkert rigtig meget, at det kommer op. Men det er rigtig hurtigt og sagt, og det ene og det andet, på grund af, at jeg skal bare videre, og jeg vil meget gerne videre. Jeg skal have lavet logo, jeg skal have lavet intro. Introen bliver nok ikke i dag, det bliver nok en anden dag, men det kan være lige meget. Så bliver der lavet en baggrund, den er også næsten færdig med. Så skal jeg gøre med logoet bagefter. Og efter det, så skal jeg have fedtet en intro ind eller et eller andet. Og om det bliver med serveren, om det bliver med nogle film, hvor vi tager klipper det sammen på serverne, jeg ved det ikke. Vi må se, hvad der sker. Bum bum. Så mangler jeg ikke rigtig andet. Håber I vil følge med. Subscribe til den her kanal. Og alt om serveren, det er i hvert fald her. Vi ses, og hygge jer.